Nå, giver du dem rigtig mange nu? Den har mere? Ej, nu skal den ikke have flere. Så giver den dem der, så ikke flere. Så er det fint. En gang til, så ikke mere. En gang til. Ja, det er jo fint. Så tag posen og læg den ud i skabet igen. Jo. Men du skal ikke give den. Hvis du giver den alle, så har du ikke mere slikker og give den i morgen. Sådan. Det er jo fint. Så lægger du resten ud i skabet. Okay? Ja, nu skal den ikke have mere. Ikke mere nu. Slut. Ja, det er rigtigt, du siger. Kan du sige det? Kan du sige Sitlevov? Nej, slut nu.